synes, hun er dygtig. hun er jo en stjerne. Hun er en stjerne, hun er et fænomen. Vi taler selvfølgelig om Taylor Swift. Vi snakker med Ida Kjær Madsen, om hun er en Swiftie. Velkommen til dagens program af Fangirls. Jeg tror, at jeg er et, hvad jeg måske vil kalde et fangirl-offer, hvor jeg er meget lidt tilbøjelig til at få sådan en virkelig stor obsession med noget. Og jeg tror, mit startede lidt med You Belong With Me, musikvideoen. Så jeg sad hjemme på skrivebordet med en lille computer sådan foran mig, og så der kiggede op på den der musikvideo, hvor jeg bare sådan, det var fantastisk. Og så tror jeg ikke rigtig sådan, at det tager fart før for nogle år siden, tænker jeg, hvor jeg bare dykkede 100% ned i det. Og så det er sådan en barndomsdrøm at være Taylor Swift-fan, men også at være fan, og ligesom for en nu som voksen have ressourcerne til ligesom at leve det ud, det man aldrig kunne før. I 2024 tog Ida og hendes veninde Miranda til en Taylor Swift-koncert i Stockholm. Nu når muligheden bød sig, så kunne vi jo ikke lade være. Og det skulle være koste, hvad det vil. Det blev en oplevelse, de aldrig vil glemme. Vi går ind, mig og min veninde, og går ind og ser scenen, og det er sådan umuligt. Altså fordi man har set så mange billeder af det, så vi kunne slet ikke sådan forstå, at nu var vi rent faktisk, og vi stod der. Det går ikke rigtig op for mig, sådan, når vi er her, vi er sådan til Taylor Swift-koncert, før at hun rent faktisk går på scenen, og lige med det samme, de spiller sådan noget musik, sådan noget intromusik. Og med det samme, jeg hører det, så sådan, jeg begynder faktisk at græde. Det står op rigtigt og tuder. Og jeg ved ikke sådan, og jeg kan huske, jeg tænker til mig selv, jeg har sådan, gennem de første 3 numre, at det her bliver en fucking nederen koncert, fordi jeg står bare og græder. Jeg kan simpelthen ikke holde op med at græde. Så tænker jeg, hvis jeg skal stå og græde i 3 timer, det kan simpelthen ikke passe. Men jeg stoppede med at græde og havde det nice. Men det er jo ligesom om, sådan, at det var det vigtigste i hele verden på det her tidspunkt. Giver det mening? Og jeg er sådan, vi har jo allerede billetter til hendes koncert nummer 2, men vi var sådan, det kan være, at vi ikke skal tage afsted igen, fordi at genskabe den magi, vi har følt nu, og sådan i den her uge, vi har været afsted, sådan, det var umuligt. Men vi endte jo så også med at gøre det en gang til, og det var jo ligesom magisk. Jeg græd ikke anden gang.